Mit navn er Anders Jensen, og jeg arbejder som digital- og marketing manager hos Damstal. I Damstal der er vi en klassisk grossistvirksomhed. Vi køber en vare, og vi sælger den igen. Vi valgte at implementere PIM sideløbende med ERP, så vi ligesom havde det på plads, inden vi gik i luften med et nyt ERP-system. Da vi synes, det var vigtigt, at den proces, vi har omkring data i forbindelse med ERP-systemet, at vi også kunne benytte den i forbindelse med PIM-systemet. Så vi ikke skulle til at arbejde med data igen, efter vi var gået live med ERP-systemet, så har vi kunnet arbejde med begge ting sideløbende og ligesom få PIM på plads allerede tidligt i det her. Så vi har kunnet drage nytte af at arbejde med data én gang, i stedet for at skulle arbejde med data af flere omgange. Vi valgte at supplere vores ERP-system med en Perfion PIM-løsning, da vi ret kort tid inde i ERP-projektet fandt ud af, at vi ikke havde nok felter til rådighed i forhold til varedata. Da vi startede ERP-projektet op, fandt vi ud af, at vi havde 10 dimensionelle attributter og 10 beskrivende attributter. Og for at kunne supplere vores webshop og vores katalog, havde vi brug for flere beskrivende attributter. Og derfor valgte vi at kigge efter PIM-løsninger, og der faldt valget så på Perfion, da vi så, at det var den løsning, der supporterede os bedst. Vi har haft fordel af at implementere PIM-systemet sideløbende eller inden ERP egentlig går live, ved at vi har kunne snakke sammen omkring data. Det vil sige dem, der har siddet med varedata i ERP-projektet og i PIM-projektet, jamen der har vi kunne skabe synergier, så vi har kunne arbejde med tingene sideløbende. Og når vi snakkede om, hvad er det for en værdi, der vil give værdi i PIM, eller en beskrivelse eller et eller andet, jamen så har vi allerede kunne lægge det rigtige data til grund i ERP, for at vi ikke skulle arbejde med det dobbelt. Et godt råd til andre ville være at gå i gang med PIM-delen så tidligt som muligt, hvis man overvejer at skifte ERP-system. Det vask af data, der skal ske i forbindelse med, at man skifter ERP, der er PIM en nem og overskuelig måde at arbejde på. Især i Perfion-systemet har vi været rigtig glade for filtrering og forskellige måder at se data på, som vi aldrig ville kunne gøre i et Excel-ark for eksempel. Så hele den måde at arbejde med data på, man lærer ved at implementere et PIM, jamen den er rigtig, rigtig god for, når du skal i gang med et ERP-projekt, så har du taget en stor tørn af den migration, der skal ske af varedata i hvert fald.